Hvad så, skal der handles? Coke, speed eller hash? Jeg giver dem de 45. Du giver dem de 45, sagde jeg! Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Hvis du skaffer dopen til i morgen, så henter den her. Skal vi snakke, eller hvad? Du skider mig 50.000. Hvad det fanden sagde du mig? Fordi politiet fik mig i går. Jeg kan huske det her. Med 200 gram, ja. Du spiller mig 144. En chance til, Frank. To timer skal lægge 230 uden bord. Frank, du stiller mig 230.000. Hvad er der nu, gang? Fuck! Fuck, fuck, fuck! Hvad laver du for tiden? For at finde noget arbejde. Er du sulten? Har du nogen penge?